Det kunne være blevet rigtig stort. Altså, det pressede ud i et valg. Byg mere på selv. Der blev jeg faktisk fyret fra. Vi skal helt ned og grave. Fra den gang af havde jeg altid gerne vil være sådan selvstændig og sådan nogle ting der, men det... Jeg skal bare ikke rigtig ture det. Skal vi... Det er lige sådan en skål. Hvorfor har du taget det? Det er min, der skal være der. Nå, undskyld. Jeg er kongen. Skål! Skål! Kom til ordet. Eller for... Skål for ny serie. Hvad? Rol introen. Velkommen. Velkommen til afsnit 2. Til jer, der ikke har set det, jamen så har vi faktisk uploadet afsnit 1 over på min kanal. Hvor vi ligesom forklarer lidt mere om, hvad fanden det er, vi egentlig render rundt og laver med det her kørselshalløj. Jeg tænker sådan, vi tager ud og kører. Vi kører sgu en lille tur her. Måske spiser lidt frokost. Det er jo ved at være 12-tiden nu her. Så vi skal egentlig bare lære dig bedre at kende og hele din livshistorie. Nej, vi skal helt ned og grave. Men nu tænker jeg lige, vi skal ud her først. Og det er jo altid sådan, altså parkeringskælder, ikke? Det er simpelthen forfærdeligt. Men altså det her format her, det bliver sådan lidt mere, det bliver sådan meget sådan råt hyggeligt. Så vi kommer ikke sådan sindssygt meget til at klippe det. Det bliver sådan, det bliver hvad det bliver. Det bliver meget sådan ægte og real og ikke poleret og alt sådan noget lækkert. Vi ved faktisk ikke, hvor meget der er klippet i det, for vi har ikke lavet lort. Nu ser det lækkert ud. Jamen det er auto-ISO kan, det er det, jeg siger. Hold kæft, en bil, der holder her foran. Det er sådan en, jeg lige har. Det er vel egentlig... Kør nu! Det er dig, der er værd i det her afsnit her. Så jeg bestemmer, hvor vi skal spise. Ja. Og kæft, det er lige før, vi skal... Prøv at se den hint der. Fuck, man, den er meget aggressiv. Jeg tænker sådan lidt, altså nu skal vi jo i gang med den her livshistorie af Niklas Asling 2021. Lad os lige høre, hvad... Hvor gammel er du? Jeg er 30 år. Du er 30 år? Okay. Det skal lige siges, det er første gang, jeg... Det er første gang, jeg interviewer nogen. Så det kan godt være, at det bliver sådan lidt... Og kæft, ham der, han er da godt nok ikke gået på journalisthøjskolen med alle de der HV-spørgsmål og det hele. Hvornår er du født? Det er i april 1990. Kæft, det er en gammel... Ja, dejligt år. Dejligt år. Men lad os lige høre, altså, hvor er du opvokset henne? En lille by, der hedder Kirke Hyllinge. Og når folk de hører det, så tænker de... Hvad fanden er det for noget? Er det på Sjælland? Er det i Danmark? Sådan en lille pisby, der ligger mellem Roskilde og Holbæk. Har du søskende? Ja. Okay, interessant. Ja, det har jeg. Jeg har tre lillesøstre. Kom nu, byg mere på selv. Sara, som er 3 år yngre end mig. Og så er der Emma, som er, I måske har mødt på kanalen her. Som er min nu også blevet min editor. Og så er der Anna. Emma, hun er i øvrigt. Hun er lige fyldt, hun er lige fyldt 20. Og så er der Anna, hun er lige fyldt 17. Fedt, mand. Så går jeg vel ud fra, at du har gået i folkeskole, kunne jeg forestille mig. Ja, Kirke Hyllinge Folkeskole. Dejligt sted også. Folkeskole, så har jeg jo også været et år i USA efter folkeskolen. Tog lige 10. klasse med, så tog jeg et år til USA, hvor jeg havde sådan en lille high school year. Det var rigtig, rigtig fedt. Kæft, mand. Det er altså en mand, der vil fremad. Jamen, hvad så? Hvad lavede du efter... Hvad tog du efter 9. klasse? Jamen efter 9. klasse, der tog jeg så 10. klasse, fordi at jeg følte, jeg var lige sådan ung nok, og måske også en lille smule for umoden til at tage et år til et andet land, hvor man så skal bo hos en anden familie og sådan nogle ting. Det er lidt langt væk hjemmefra, ikke? Og kunne godt mærke, at jeg måske havde behov for lige at få lidt mere hår på brystet, inden jeg tog afsted. Hvad var det, der gjorde, du tænkte, jeg tager da lige til USA og går på high school? Jamen, det er sjovt, fordi at, altså, sådan, det var noget, jeg havde sådan... Derhjemmefra, der havde sådan... Min far havde også været på high school, da han var ung. Så sådan op igennem min folkeskoletid, så havde jeg hørt rigtig meget om det forløb der, eller sådan det år. Og for ham, der havde det bare været en af de fedeste år i hans liv og sådan ting. Så det var, ja, jeg var meget influeret af det, ikke? Og sådan, ja, lidt det, man siger med efterskoler. Det er bare... Wow! Ja, lige præcis. Altså, jeg vil anbefale det til alle, der sådan ligesom har mod på det, fordi det er, altså... Du ved også, du mister USA jo. Lige så siger det bare, lige så snart grænserne åbner. Første dansker. Hvordan kan det være, at du tager ind på CBS? Det var egentlig, fordi det lå mest op af det, der sådan havde min interesse. Og så var der det her med at gange gennemsnit og sådan nogle ting der. Så jeg var sådan lidt sådan, okay, 2 år sabbatår, nu skal der nok ske et eller andet. Så jeg blev sådan lidt presset ud i et valg, hvilket egentlig var sådan lidt
det var fint nok, men det var lidt ærgerligt. Altså sådan, så det var, ja, så var det sådan, man kan sige, når man tager en bachelor, uanset om det er på CBS eller hvor det er, så en bachelor er stadig ret bred. Der er mange, der tror, at det er sådan, så er det bare, det er jo egentlig først, når man begynder at læse sin kandidat og sådan videre og specialisere sig i ting, at man sådan, så begynder man at låse sig lidt til noget. Men hvad så efter CBS, så skulle du ud i vildmarken, kan man sige? Ja. Hvad endte du så med? Hvad fanden endte jeg med? Jeg endte med at, på femte semester, der kan man jo vælge nogle forskellige ting. Der kan man enten vælge at tage et semester i udlandet. Man kan også vælge bare at læse videre som et sådan standard semester og læse nogle fag derhjemme. Eller også så kan man vælge at kombinere sådan nogle fag og noget virksomhedspraktik. Og kvæg jeg havde været i USA før, så var jeg sådan lidt sådan, hey, det kunne være et springbræt til måske at komme ud et fedt sted, og så få det som arbejde efter, så man ligesom var sikret job. Så det, jeg så det faktisk lidt som den mulighed, og fandt også et job i noget, der hedder Retab. Nogle laver sådan nogle glasvandflasker og sådan nogle ting, hvor jeg blev sælger. Og kørte ligesom det semester igennem, og fik også fuldtidsansættelse efter, jeg så havde skrevet min bachelor og sådan nogle ting der. Så det var det første, og der blev jeg faktisk fyret fra. Det ved jeg ikke, om du ved du det? Ikke? Nej. Jeg blev faktisk fyret fra Retab, fordi jeg jo, da jeg gik på CBS, havde startet min egen virksomhed, der hed StudyAid. Hvor jeg lavede videoer, der underviste, eller sådan, der kunne fortælle om de fag, jeg selv havde haft. Så der var jeg, der underviste jeg sådan på video i det. Og jeg ændrede på et tidspunkt, så ændrede jeg hjemmeside og sådan lidt, lavede en rebranding af hele konceptet. Det var stadig det samme, men fik ny hjemmeside og nogle andre ting og sådan noget. Og havde så lavet en video, jeg havde banket ud på min Facebook-side på det tidspunkt, til dem, der fulgte med, og dem, der var medlemmer af siden og sådan noget. Ja. Og jeg var blevet lidt uvenner med en af partnerne i Retab der. Så jeg tror, jeg ved, at det er ikke det, der står på min fyringsseddel. Men jeg ved, at det var derfor. Altså sådan, de så det som en mulighed for, at jeg... De mente ikke, jeg havde varslet, fordi de fleste steder, hvis man skal have noget job ved siden af ens fuldtidsjob, så står det i din kontrakt, at enten så skal du informere din arbejdsgiver om det, og de skal godkende. Og de vidste godt, jeg havde, altså da jeg blev ansat, der havde jeg også StudyAid, så de vidste godt, jeg havde den her, men fordi det var en rebranding, så havde de fået en advokat til at kigge på, og så havde de ret til at fyre mig. Sindssygt, mand. Hvad hedder det? Lad os lige komme ind på StudyAid. Hvordan... Ja. Det er det første sådan, det rigtig sådan selvstændige, du selv har lavet. Det er det faktisk ikke. Jeg startede noget med min far inden det. Der fik jeg lov til sådan at snuse lidt til det selvstændige liv. Med noget, der hedder eventoversigten. Som sådan helt grundlæggende går ud på, at hvis du har et event, eller du har et eller andet, du vil lave, så laver du det inde på den her platform her, og så kan du administrere, du ved, betalinger, tilmeldinger og sådan nogle ting der, og du kan trække det ud nemt, i stedet for, at der er rigtig mange foreninger og sådan nogle ting, der sådan, så skriver de jo sådan, bare skriv til torben@fodbold.dk, at I gerne vil være med til juleafslutning, og du ved, så sidder han og får 17.000. Så lavede vi sådan en platform, som også gik fint, og den kørte jeg faktisk, altså det var mig, der stod for, min far han udviklede det hele og skrev kode og lavede hjemmesiden, og så lavede jeg alt materiale. Det var også derfor, jeg fik lov til sådan at snuse lidt til video, og der lavede jeg sådan nogle screen recordings, og sådan opretter du en profil og sådan nogle ting der. Og den gang af har jeg altid gerne vil være sådan selvstændig og sådan nogle ting der, men det, jeg skulle bare ikke rigtig ture det, altså. Det ved du også, altså sådan, det er det der, det er sådan, ikke det nemme, altså det er ikke nemt at være selvstændig, men når man kan et eller andet, man kan tage billeder, eller at man, altså man er konsulent, eller man kan sådan, kan noget, så kan man gå ud til folk i morgen og så sige, hey, jeg kan det her, vil I betale penge for det? Og hvis folk vil betale penge for det, så er man i gang, ikke? Spændende. Du arbejder videre i nogle forskellige virksomheder, ja. Og ender af i omkring med Microsoft og det hele der. Hvordan kan det være, at du tager springet fra at være fuldtidsansat hos et firma til at være selvstændig og måske et lidt mærkeligt erhverv i forhold til foto og video? Hvordan kan det være, at de to ting hænger sammen? Hvordan kan det være, at de lige pludselig bliver smeltet sammen? Det sjove ved det er, at det startede jo faktisk, altså sådan, mens jeg arbejdede. Jeg fik et nyt arbejde, som du selv siger, hvor vi var sådan lidt Microsofts forlængede arm i en virksomhed, der hedder QBS Group, hvor jeg var ansat. Og hold da op, hvor det bumler, hva'? Bimler og bumler. Men jeg begyndte jo at lave YouTube samtidig, hvor jeg faktisk filmede, altså det første halvanden år eller sådan noget, lavede jeg alt på min telefon. Og så begyndte du og jeg at løbe lidt ind i hinanden, og vi... Skal vi lige tage den historie også? Det er en meget sjov historie, hvordan... Det er der faktisk, og det er der også, det har vi fundet ud af, efter vi har livestreamet. Der er faktisk mange, der ikke ved, hvordan fanden vi har mødt hinanden. Præcis.
Jamen, der sker jo det, at jeg har fulgt Footmeister på YouTube i et års tid på det her tidspunkt. Og været sådan lidt sådan, ah okay, og har jo fundet ud af på det tidspunkt, det var daily blog foot og sådan nogle ting der. Du elskede at rejse og sådan nogle ting der. Jeg begyndte sådan at være sådan lidt sådan, der er måske en mulighed for, at vi kunne lave et eller andet sammen. Skrev bare til Foot sådan, hey, jeg følger med i dine ting og sådan noget, det er sygt fedt. Jeg har en idé. Jeg tænker, vi tager ud og rejser. Og konceptet er, at vi mødes. Jeg kunne godt tænke mig sådan at komme lidt ind bagved i de her videoer, sådan, hvem fanden er du? Og også fordi, at det så var første gang, vi skulle mødes første gang ude i lufthavnen. Vi havde lige snakket sammen i telefon inden, da du svarede på min mail ret hurtigt. Og sådan, hey, så tog vi et kald og sådan noget, og fandt ud af, det kan vi godt. Og vi booker ligesom rejsen og sådan nogle ting der. Og så fandt vi bare ud af, at sådan, hey, eller min tanke var, at sådan, det kunne være fedt at komme lidt ind bagved, sådan, hvem fanden er du? Og det kunne man jo ret nemmere ved, at der var en fremmed, der mødte dig. Så det var faktisk, det var sådan, vi mødtes. Og så mødtes vi nogle gange, hvor vi sådan spillede lidt fodbold og sådan, lavede primært YouTube og sådan nogle ting. Og så er venskabet sådan ligesom vokset siden. Hvad gør så, at du tænker, jeg skal sgu derud og lave nogle videoer til kunder og lave fotoopgaver og sådan? Hvad er det, der gør, at du bliver fanget af hele det medie om at være fotograf og så videre? Jamen jeg tror, hun er coaching der. Man kan sige, jeg var nået til et sted i min karriere. Jeg havde været der i knap 3 år i mit gamle job der, og jeg var nået til et punkt, hvor jeg sådan lidt sådan, jeg synes ikke, det var sådan helt vildt sjovt at tage på arbejde længere. Og så begyndte jeg at kunne se sådan, hey, sådan, altså, folk vil gerne have videoer. Som jeg blev dygtigere til det, så kunne jeg bare se sådan, okay, det her, det kan man altså tjene penge på. Og fik også mine første kunder, mens jeg havde mit fuldtidsjob. Og så begyndte jeg jo bare stille og roligt sådan i slutningen af det, jeg sagde mit job op, fordi jeg lavede en aftale med Brise på et halvt år. Hvor jeg skulle være hans kameramand og tænkte sådan, okay, nu er det fandme nu. Du har altid drømt om at være selvstændig. Det her, det kan du altså tjene penge på med det samme. Nu havde jeg lavet en aftale med Brian i et halvt år, så der var noget løn sikret. Det var lidt en satsning, men jeg var sådan halvt i mål, ikke? Ja, eller godt spark, ikke, til at... Jo, for helvede. Ja, for det kræver fandme meget mod sådan at være selvstændig og skulle sørge for sin egen løn og sådan noget. Specielt også altså i de her tider, vi er i nu, ikke? Ja, for helvede. At man fandme kan være presset. So tell me, can you turn around? For helvede. Både du og jeg har simpelthen hævlet for meget. Min mave, jeg kan mærke, den begynder at rumme en lille smule. Jamen det er også, klokken er lidt i et, så det er edder og hyl med det også over vores frokosttid. Jeg tænker, det er meget, der lige bestemmer, at vi lige skal ind på sådan en fin restaurant, lige have lidt lækkert. Ej, du skal stadig til venstre. Jo. Din kæmpe smappens. Det var sgu da bare sagt. Det var derfor, jeg sagde, du skulle lægge dig i venstre bane. Skal vi bare skal herover lige og sidde hyggeligt? Det tænker jeg da også. Så er der altså våde varer. Våde varer? Ej, hvor lækkert. Jamen nu skal vi lige, jeg tænker, mens vi sidder og guffer lidt, så kan vi da lige høre her videre. Hvad skal der ske nu? Vi er jo kommet op til, nu har du været selvstændig i hvor lang tid? Jamen jeg har været selvstændig i 2 år. Det kunne være, at jeg skulle tage masken af. Sådan der. Sådan. Corones. Faux virus. Jamen jeg har jo været selvstændig i 2 år nu faktisk her. 1. januar, der var vi lige, der smagte vi lige på et 2-års jubilæum. Lige kig på den her. Siger det bare til jer. Danmarks bedste burger. Skål. Skål. Om 2 år. Hvad skal jeg... Lad os lige høre, hvordan er det så gået siden du startede som selvstændig? Nu tog du simpelthen at være den helt dyre med selvstændig entrepreneur businessman. Jamen det er sgu gået godt. Altså det vil jeg sige, at... Jeg kan sige, mit første år som selvstændig, der var målet at bygge en forretning. Jeg vil sige, det første halvår var ret hårdt, fordi der skulle man ud og lave ret meget. Det må du også kende til. Man skal lave sådan ret meget opsøgende salg. Og sådan noget. Der er ikke særlig meget, der kommer af sig selv. Folk kender ikke en, man har ikke særlig mange kunder. Men så stille og roligt, som man får det bygget, jamen så får man kunder, som vender tilbage. Og man får kunder, der henviser andre til en, fordi at de har været glade for det, man laver. Det tog cirka mig et halvt år, før jeg sådan var der, hvor jeg sådan, så behøvede jeg ikke at lave så meget opsøgende salg længere, for at det sådan kørte. Og første år, det gik sådan nogenlunde i nul i forhold til, at jeg fik den løn, jeg gerne ville have, og der blev købt nye computer og kamera og nogle andre ting. Og året 2 var sådan mere med fokus på vækst. Ja, så omkring slut år, hvad skete der så interessante tiltag? Man kan sige, som der blev mere og mere fart på, som det åbnede lidt op igen, slut 2020. Så kom der så mange projekter, og jeg greb alt, fordi at man var sådan lidt i en paniktilstand, hvor man sagde bare ja til alt, også selvom man ikke rigtig havde tid til det.
fordi folk begynder at bruge penge igen, efter det blev åbnet op og sådan noget hen over sommeren. Så jeg fik simpelthen så travlt, så jeg fik faktisk ansat min lillesøster som editor, Emma der, og også din kæreste, Katrine. Hvis vi skal spole tiden helt frem til nu og sådan nogle ting, så er det er noget lidt andet. Altså, end da jeg startede i hvert fald, der var man bare sig selv. Og sådan den her enkeltmandsvirksomhed og sådan nogle ting. Min virksomhed er også blevet omdannet til APS, og det betyder, at man skal ansætte sig selv, og man skal til at køre lønninger og altså sådan officielle lønninger. Hvordan har det sådan været at få ansat at gå fra at være sig selv og så til at ansætte sådan det med, man altså skal give andre løn og sådan? Det bliver sådan lidt mere risiko, ikke? Når man får ansat, at man går fra enkeltmandsvirksomhed og udvider på den ene eller den anden måde. Nu må man sige, det er sådan et babyskridt, jeg har taget. Jeg har ikke fuldtidsansat nogen eller noget som helst, men så når man får aflyst eller rykket et shoot eller et eller andet, så sidder man og kigger på en indtjening, man ville have fået, og man er sådan lidt sådan, yes, vi er hjemme. Og så sidder man bare og tænker, okay, fuck, nu går det både ud over mig og en ansat, at der bliver flyttet ting eller aflyst ting eller et eller andet. Hvor det er nemmere at forholde sig til, når man bare er sig selv, fordi man sådan lidt, man kan sådan sige, jamen, det gør ikke noget, fordi der er stadig til mig selv eller et eller andet. Og det er også derfor, jeg har det bedst som selvstændig eller iværksætter på en eller anden måde, fordi jeg laver noget, det har jeg også bare kunne se på min tidligere job. Jeg laver noget i 1-2 år eller sådan noget, så begynder jeg at kede mig. Og jeg vil ikke sige, at jeg begynder at kede mig med Fovi nu, men jeg kan godt lide, at der er kommet en ekstra dimension, hvor jeg kan træde lidt væk. Og ikke være ude. Jeg er stadig ude at skyde og sådan nogle ting der, fordi det er stadig mig. Men træde lidt væk, være ude at skyde primært, måske ikke redigere så meget, fordi det har jeg andre til. Og sådan kunne fokusere på nogle andre ting, måske udvikle nogle andre forretninger og sådan nogle ting der. Fordi jeg begynder bare sådan lidt at synes, det bliver sådan lidt ensformet meget hurtigt. Jamen lad mig så høre, hvad er drømmescenariet for din virksomhed, Fovi, og hvor ser du inden for den nærmeste fremtid? Ja, jamen det der, altså det er jo egentlig, det er måske lidt et kedeligt spørgsmål, men det er også et meget åbent spørgsmål, så det er jo en meget god en, tænker jeg, at runde videoen af på. Ja. Jamen jeg vil sige, for Fovi, altså for mig selv, jeg kunne godt tænke mig at få nogle børn inden for de næste 5 år. Så det er nok det, der ligger lidt i kortene der. Nogle børn og noget family. Ja, familie. Lige præcis. Investere i noget bolig af en eller anden art. Købe en ejendom. For Fovi kunne jeg godt tænke mig, at altså målet er lidt i år 2021 primært sådan at fjerne mig selv lidt fra nogle af de processer, hvor jeg ikke behøver at være en del af det. Så sådan noget som redigering. Jamen med mindre, at det er sådan helt unikt, det jeg laver. Så allerede nu har jeg jo fået en editor, både i Emma og Katrine, og man kan sige, Katrine redigerer stort set alle mine YouTube-videoer nu, ikke? Fordi det behøver jeg ikke selv. Og hun kan faktisk også give det en ny dimension og noget andet nyt, frisk, som jeg ikke nødvendigvis selv. Ellers ville jeg bare blive ved, som jeg plejer. Så det tror jeg er rigtig sundt. Og så gør det også bare, at man kan sige, det er jo det, der skal til, hvis man skal vækste noget, som er især i servicefaget. Altså freelance eller konsulentforretning eller et eller andet. Man har kun 24 timer i døgnet. Så der er lidt tre ting, man kan gøre. Enten så kan man sætte sine priser op. Ellers så kan man ansætte sig ud af det og få flere hænder, der lige pludselig skal dele de 24 timer i døgnet. Eller også, ja, så kan man løbe sindssygt stærkt. Og den sidste er jeg ikke interesseret i, det har jeg prøvet. Jeg er interesseret i det, men man kommer også ud til et punkt, det tror jeg også, du har været i nogle perioder en gang imellem, hvor man bliver så belastet, at man sådan, det er ikke sjovt længere. Og det kan man heller ikke holde til i det lange løb. Så det er ligesom de tre måder, og jeg har valgt nu, fordi at virksomheden er kommet til det punkt, jeg har været igennem de andre faser, hævede priserne lidt i forhold til, at jeg er blevet bedre og bedre. Løb rigtig stærkt i perioder. Og nu er jeg nået til et punkt, hvor jeg sådan siger, at hvis vi kan vækste med flere hænder, og hver gang, at jeg skal give x antal kroner i løn, hvis jeg så kan tjene dobbelt eller trippel gange det i timeløn, de sidder og arbejder for, så er det en god forretning. Og så kan man lige pludselig bare begynde at ansætte. Men det kræver lidt sådan stabilitet og sådan noget, men det er det, jeg arbejder hen mod i det nye år. Så det er i hvert fald målet for Fovi, at det skal være en forretning, hvor at jeg sådan måske i sidste ende kan komme ind en gang om ugen og sådan sige, nå, hvad er status? Og så ellers bare lave nogle andre ting. Altså starte nogle andre virksomheder op med nogle spændende folk. Lave et eller andet helt andet, tror jeg, kunne være ret sundt. Sådan så, at man sådan, fordi når man laver noget fuldtid, det tror jeg også, du ved, altså det er fandme sjældent, at vi går ud og sådan skyder billeder eller video sådan for sjov mere, ikke? Fordi det er blevet ens fuldtidsbeskæftigelse. Så laver man alt muligt andet. Nu har vi fundet det her gaming. Ja. Som vi synes er skide sjovt, fordi der får man lov til at koble af, men man er stadig sådan i gang, og man giver noget tilbage til jer følgere og sådan nogle ting der. Så det er sådan, det er de næste par år, tror jeg. Interesting. Skal vi runde af på den? Lad os runde af på den. Tusind tak, fordi I gad at se med på afsnit 2. Skriv ned i kommentarfeltet, hvilken gæst I gerne vil have med næste gang, fordi nu har vi kørt den med os to, som både værter og medværter.
Så skriv noget i kommentar. Hvem skal vi have med? Er YouTuber for eksempel, streamer? Jamen altså, fyr. The sky's the limit. Vi stræber efter at få nogle episoder ud om måneden. Gerne sådan måske en 2-3 episoder om måneden. Vi kommer til at få en masse gæster ind. Så husk at skrive, hvem vi gerne vil have. Og ellers så må I bare sige, til vi ses igen næste gang. Ja, det er rigtig godt.